Hej og velkommen til. I dag der skal vi spille Pokémon i Fortnite. Og det har jeg gjort en gang før, og det er den samme map creator, han har lavet en toer. Det altså det der med det her map, det er ikke sådan det sådan mega fedt puzzle map eller sådan noget, men det er mere sådan et adventure map, hvor man er ligesom ude i en Pokémon verden, og så ser man lidt Pokémon og skal fange dem og sådan ting. Jeg synes det er mega fedt, for jeg kan virkelig godt lide Pokémon. Jeg sidder lige nu i gang med at spille Pokémon Sword and Shield på min Switch, og der er i gang med det der Crown Tundra DLC, som er lige kommet. Jeg er ikke sådan noget så langt, men jeg spiller sådan lidt en gang imellem, når jeg lige har tid, og det er meget hyggeligt. Jeg kan virkelig godt lide det, og så glæder man sig til, at forhåbentlig kommer noget Diamond and Pearl Remix i løbet af næste år måske. Det var meget lækkert. Så vi skal simpelthen i Creative. Det er et fransk map, og det betyder også alt sådan på fransk. Det går alle Pokémonernes navn også. Jeg kan dog deres normale navn, forhåbentlig. Jeg burde kunne dem alle sammen. Og ellers så står der nok noget tekst. Men der har jeg min telefon med, og der kan jeg så bruge sådan en app til at oversætte, forhåbentlig. Eller så må jeg skrive tingene ind i Google Translate eller et eller andet. Fordi, ja, det står så bare på fransk, men det er svært ikke at spille alligevel. Hvor fanden er det, man skal herovre? Fordi det er Pokémon, og det ser fedt ud. Det var det første i hvert fald. La suite de l'aventure Pokémon est arrive à destine... Yes. Jeg har fransk, så jeg ved ikke, hvordan man udtaler noget som helst. Men man kan se her, at det står også på fransk. Så jeg må lige oversætte, hvis der er noget, jeg lige kan regne ud, hvad fanden der skal stå. Der er der vel Pokémon Center. Der er en swine-up. Hej. Den ser lidt død ud, men det gør den selvfølgelig også i virkeligheden. Noget med gris, det her. Nå ja, det var der også i den første. Det larmer. Der er Nøstjøj og en Chanty. Hvad skal jeg her? Noget med... Hvad scanner man på? Skal jeg tage det? Skal jeg tage... Nej. Hvad betyder... Returnes actor des Pokeball. Og hvad er det... Hvad er det her? Wait. Nå, der er matchmaking. Det gider jeg ikke. Kan man... Jeg prøver lige... Jeg skal lige finde ud af, hvad det betyder. Skal jeg ud og købe nogle Pokeballs. Var det... Kan jeg lige skrue ned for det her? Er du bedre? Okay, det kan vi holde ud nu. Skide godt. Der er en Snorlax. Blokerer en dør. Okay, skide godt. Hej, jeg skal købe den Pokéballs. Kan jeg lige flås det? Tak. Ja. Og jeg har uendelig. Nå, så den går hun til at købe så mange. Det er ligesom, jeg tror, det er ligesom at købe Pokéballs på Wish, det her. Så ser de sådan ned, når man ser billedet, så man får dem, så er det sådan noget cool. Men okay. Tak. Her endnu. Næh. Det kan være, at jeg bare skal ud og fange nogle Pokémoner. Okay, så der er en arena, og en forest, og et tempel, og en vulkan. Og det er det så byen. Okay. Kan jeg fange dig? Det kan jeg. Jeg har fanget en Makarin. Kan man se det her? Nej, det var ikke... Ups. Der, Makarin. Makarin, som hedder en swine-up. Yes, okay. Jeg skal jo bare gerne med at fange nogle ting, tænker jeg. Jeg kan nok ikke fange dig. Der skal jeg nok væk med sådan en Pokéfløjt. Der er ikke nogen dør. Eller der er en dør, men den er låst. Der er ikke noget dørhåndtag, hvad det vil sige. Det er der også, der kan bare ikke se den. Skide godt. Han ligger og blokerer den dør her. Går vi fra. Ja, der er også låst. Okay. Kan jeg se noget her? Nogle Pokémons. Ja. Yeah. Se, det der, det forstår jeg jo. Det er noget, man passer. Det er sådan, man bruger matematik. Ej, det er det ikke. Ja, det... 2 sekunder. Okay, han vil lade mig komme forbi. Hvis jeg hjælper ham med at finde hans Rondudu, som jo er en Pokémon på fransk, som jeg ikke lige ved, hvad hedder på engelsk. Men man ikke kan sådan finde ud af det, når jeg ser den, hvad det er. Jeg er jo ude for, at det er Snorlax. Hvad skal... Ja, det tror jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af her. Danmarie? Okay, den kan jeg ikke fange. Og det var ikke dem her, der hedder den her med marcipan. Makarin, nemlig tæt på. Der er Pokéfløjt. Kan jeg få den? Nej. Okay. Så ved jeg, den ligger her, hvis jeg skal finde den lige pludselig. Altså, modbar kan jeg kun finde de der swine-ups der. Jeg synes ikke rigtigt, der er andet. Har du set en Rondudu? Det ligner sådan... Jeg ved ikke, om I... Der er på lille, der leger med Playmobil. Sådan lidt af Lego. Det ligner ret meget sådan en Playmobil-figur. Det er lidt creepy. Nå. Vi leder bare videre. Måske op på tagene? Det er den her, jeg ikke kunne komme ind i.
Fordi at det ligger en Snorlax. Som... Jeg kan ikke ud for, at du hedder Rondodo. Gør du? Det forstår jeg jo rigtig meget. Der kan vi hente den der pukkeflug der så? Ja. Så kan jeg komme... Okay. Hej. Farvel. Så gemmer den sig sikkert herinde. Ja, den har rodet og alt muligt. Rambodo. Er den Jigglypuff? Nej. Den er så... Den er selvfølgelig sunget Snorlax i søvn. Jeg ved ikke, om den kan. Så. Sådan der. Jigglypuff. Nå. Jeg bliver så søvnig, når jeg hører den sang. Det er fordi, det gør den i filmen. Det er som hedder serien. Massi. Nu må han lade mig passere. Skyder vi på, at det bliver stor. Nå, vi skal jo fange, kan man sige, at vi har stadig kun én. Hvorfor? Det kan jeg ikke fange Jigglypuff herude, så. Der er en Tangela. Der var noget i vejen. Tangela? Ja. Og en Bulbasaur? Yes, har fanget. Wait, jeg skal fange dem også. Det kan jeg ikke. Jeg har kun set dem. Og det er måske nok. Tetate, det er en Poliwrath, eller en Whirl, jeg ved ikke om det, jeg tror det er en Poliwrath. Okay. Og en Krabby. Hej. Og Elegit. Ja, skide godt. Og... Hej. Hej. Det kan man ikke, okay. Og en Oddish. Ja. Men der kommer ikke sådan en Pokeball siden af dem, jeg ved ikke om det er fordi jeg ikke kan fange den. Jeg er ude for, at det tæller det her. Der er der en taske. Oh shit, jeg har glemt min taske. Den kan jeg så ikke tage heller. Det skal jeg nok, kan jeg nok få senere. Der er en goldpind. Ja. En Sudowoodo, der går her og leger træ. Hej med dig. Og der er en goldpind mere. Den har jeg allerede. Okay, nu er der... Okay, der kommer bare en pokeball, lidt forsinket. Fair nok. Hvad er det her? Og det er vulkanen. Ah, der kan jeg komme ind nu. Okay. Mareep. Hej. Og what out? Okay, lad os prøve at... Skal vi bare prøve... Jeg ved ikke, om der er mere ind i skoven. Altså, så prøver vi at løbe mod... templet, måske. Står der en Regigigas? Tror jeg, den hedder. Gør den ikke det? Jo, det gør den. Der er en Jigglypuff. Hej. Så kan jeg fange Rondodo der. Deres sådan franske navn lyder så lidt dumt. Man kan ikke tage dem her. Nå. Der er en Caterpie. Okay, sammen. Godt ramt. Ja, det er talt skide godt. Og flere Bulbasaurs. Og en Weedle. Det går jeg skal over til det der tempel. Nu fanger vi dem her. Og en Wildbloom. Og en Sudowoodo mere. Den har vi. Ja, vi tager lige alligevel. Og Mareeps. Og en Altaria. Kan jeg lige fange dig derop? Ja. Er det ikke en altar? Jo, det er en altar der. Og Snorlax, hej. Runflex, okay. Den kan jeg heller ikke gøre noget med. Nej, okay. Og en Sudowoodo, der går hen og gemmer sig også. Okay. Det er bare tilbage til, hvor jeg var før, var det ikke? Jo, det var her. Nej, det var det ikke. Det har ikke været. Okay, jeg går ud fra, at jeg skal fange to legendary Pokémons, før jeg kan komme ind i den her arena her. Okay. Og måske, at de skal bare fange den der Regigigas, og det er vel den ene af dem. Går ud fra. Lad os lige prøve derovre. Der er en Psyduck. Hej. Hej, Mr. Regigigas der. Og der er også et hul. Nej. Skal der noget? Der er en træner her. Der er en Voltorb. Kan jeg lige fange dig? Tak. Nej. Så skal vi jo lige oversætte igen. Det er lige 2 sekunder. Okay, så som jeg forstår det, problemet med den app, det er, at den scanner teksten, men den kan ikke scanne det hele på en gang, så den skal sidde og scanne det i tapper. Det er mega bøvlet. Kan jeg fange dig? Det var nemt nok. Men det jeg skal vist... Sådan jeg forstod det, det var, at jeg skulle samle nogle sådan forsvundne pokeballs. Åh nej. Men jeg ved ikke, om den der er ude i skoven, eller om jeg bare misforstod den. Prøv lige at se, om jeg kan samle den her op, den der var herovre. På den her sten. Der er også et parkour lignende. Var der ikke en på en sten herovre? Der. Jeg har nok misforstået opgaven. Okay, skide godt. Det er rigtig godt. Det er S. Vi har fanget dig.
Så skal vi hen ned i hullet nu, eller hvad? Vi prøver at ligge hernede. Lige. Her er der umiddelbart. Ingenting, tror jeg. Okay, så det var jo... Wait, jeg skal finde tre objekter til ham. Det går, der kommer noget hernede lige midt. Nå, okay, så ikke Pokéball. Så står det oppe i hjørnet. Okay. Det er nok den der task, jeg fandt derude. Så han har sgu glemt sin task. Okay. Men hvor fanden var de ting henne? Det har jeg jo glemt. Der, jeg har fundet tasken. Og så fandt jeg også sådan en anden task, han har. Ja, der, sådan. Det var den ene. Så fandt jeg en anden task med nogle pokeballs i. Men hvor, det var omkring, templet, tror jeg. Jeg ved ikke, fordi jeg skal følge de der pokeballs, at det så fører mig hen til noget. Fordi der var jo her, ja, så var der en task heroppe. Okay, så skal jeg bare lede efter pokeballs. Er de her pokeballs så forsvundet nu? Eller er de her stadigvæk? De er der stadigvæk. Okay, så kommer jeg så bare til at gå i ring. Okay, så mange en eller anden ting. Men den ting har jeg så ikke set. Det er faktisk overhovedet ikke nær templer, som jeg har regnet med. Hvor er den pokeball der? Skal jeg parkour op, eller? Ja, der er pokeballs her. Det er, fordi jeg skal følge pokeballsene. Ah. Så skal jeg herover gå ud fra. Nej, jo, det skal jeg nok, men jeg kan bare ikke finde ud af at hoppe. Fordi man kan ikke gå den her rundt. Nej. Og så... Ja, okay. Herop. Og herover. Ja. Okay, det er... Herover, ja. Og... Herop. Okay, der! Han spørger for søren da. Jeg har alle dine ting nu. Men altså, det jeg ikke forstår, det er, jeg har jo fanget den der allerede. Hvorfor kan jeg ikke bare, kan jeg ikke bare undersøge den så? Værsgo. Må jeg sige? Nu skal noget med en vulkan. Det er fordi, jeg skal over vulkanen nu, eller hvad? Den er så fed, den her. Selvom den er faktisk ret dårlig sådan, generelt. Den har sådan lort af abilities, det gør sådan, at den... Er mega langsom til at starte med. Nå, hvad så med hullet her? Det var fuldstændig ligegyldigt, eller hvad? Det er bare for at debate en. Ja, okay. Jeg går ud fra, at jeg måske skal over til vulkanen nu. Ja. Han har åbnet herovre. Som hav. Fin. Og så er der nok en anden legend, der vi her går ud fra. For jeg går ud fra, at Reggie Gigas, det tæller som den ene. Okay, lava. Det er Groudon, er mit gæt. Det er sgu godt gættet. Kan jeg fange dig? Det kan jeg ikke. Det forstår jeg jo ingenting af, det der. Noget med nogle magiske et eller andet. What the fuck? Åh, det skader. Nå, okay, det giver faktisk god mening. Hvad skal jeg? Det var tæt på. Hvad skal jeg? En diglet. Hej. Der er lige en fight her. Okay, det forstår jeg ingenting af det der. Okay, jeg skal måske lige oversætte. Stå skønt. Okay, ødelæg de tre grå sten. Er det en grå sten? Nej. Jo, 1, 2. Dem er der tre. Okay, på en lad. Kan jeg skal pickaxen. Ja. Okay. Ah! Der er en Magnemite i. Hej. Der vil jeg gerne have. Det må jeg ikke. Okay, ah! Okay, så jeg skal bare smadre det her. Okay. Det gør vi det bare så. Der er en Magnemite mere. Hvorfor gemmer der sådan nogen i det der? Nå, vi nakker da bare lige den sidste så. Det er godt, det er ikke sådan avanceret noget det her. Hvad tænker vi? Hvad var det? Hvad nu? Hvorfor dør jeg? Question mark? Er det bare det er måske bare farligt at være derovre, eller hvad? Tunnel. Nå, jamen, så prøver vi det igen. Skader det bare hernede, eller hvad? Nej. Jeg ved ikke, hvad der skete. Der stod den. Jo, står den der nu. Det er fordi, det bliver varmt, tror jeg. Hvorfor skal de dræbe mig? Hallo? Bare... Lad mig lige... Tak. Kan jeg fange dig nu? Det kan jeg. Okay. Kan jeg fange dig nu? Ja. Er der andet her, jeg mangler, tror vi? Tror jeg ikke.
Jeg mangler alligevel et par Pokémon'er, som jeg ikke har set. Som jeg ikke lige ved, hvad er. Jeg vil gerne have det hele jo. For de kommer sådan lidt i rækkefølge. Så jeg mangler en eller anden her. Og så mangler jeg to andre. Men det kan være, jeg kommer til dem. I don't know. Nå, for nu skal jeg hen i arenaen. Så jeg mangler tre Pokémon'er, som jeg ikke har set. Men jeg synes, jeg har været over det hele, så jeg ved ikke, hvor fanden de skulle være hen. Der er ikke nogen dem her, jeg ikke fik fanget. Krabby, den havde jeg i hvert fald. Og en Poliwath, og... Ja, den havde jeg. Okay, men jeg tænker, vi går bare ind i arenaen. Det er ikke der på hen. Det er den her vej. Skide godt. Og så må vi se. Det er sgu også det forkerte sted på vejen. Nå, okay, vi skal... Den er skide godt. Han er sådan en form af GPS, men alligevel så formår jeg for vildt. Det er ikke godt. Nå, okay. Så skal vi bare... Der kan vi se på... Men mindre der er Pokémon herinde, det ved jeg selvfølgelig ikke. Det tror jeg ikke, der er. Altså, den vejlplume der, men den har jeg... Kan jeg hoppe op? Åh, heks. Så kan jeg lige se, om der er nogle Pokémon, jeg mangler. Det tror jeg ikke, der er. Vel, nej. Så er der arenaen her, og der er ikke nogen Pokémon her. Der er en Wildbloom mere. Der har jeg allerede. Prøv lige at kigge herovre. Nej, der er bare en hæk. Jamen, så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg mangler. Men der står der tre Pokémon herinde. Der står en Radigigas og en Torterra. Be the very best, like no one ever was. Kan jeg fange dig? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Hallo. Den hedder Broliard, den der. Jeg kan ikke fange den. Jamen. Hvem har den grønne træner, der lige pludselig? Hvorfor? Fuck, det er højt, mand. Og så noget med, hvis han får 4.500 subs på YouTube, ham her, der lavede... Oj, okay, heks. Så ser det ud til, at der kommer en par tre. Sådan som jeg læser det der. Kan jeg gøre noget nu? Hallo? Ja. Den. Hallo? Kan jeg lige... Nej, den ser dumt på den her. Så har bare plantet et træ på den. For det har den. Åh, det er faktisk dumt. Så er Luigi, han er simpelthen lige blevet træner her. Hej. Hvor er Mario henne? Okay, hvad er det her? Nå, kan man genindspille musik, genafspille musikken. Og så er der Reggie Jiggis her. Faktisk meget fed. Jeg forstår da ikke de der... hvorfor er der Bruce på mappet? Ja, mange to Pokémon'er. Dem har jeg ikke lige nogen idé om, hvad der er. Det kan være, at det er nogen... Jeg har været over det hele. Så jeg tror, det er nogen, der ligesom... Jeg har fået... så de er bare registreret. Det var mit gæt. Jeg kan ikke lige komme i tanke om, hvad det ellers er. Men det er for den her lille Pokémon-video. Det er ikke lige de mest sådan action-packed video, dem her. Men jeg synes, de er hyggelige. Jeg kan godt lide det der adventure-mode der. Hvor man ligesom skal gå rundt og ligesom føle, at man er ja, med i Pokémon. Det er faktisk meget fedt. Og så synes jeg, at altså, jeg synes, det er mega fedt lavet. Ja, man kan sagtens se, hvad det er. Også selvom nogen af dem ser lidt døbe ud. Men det er jo så, hvad det er. Det er faktisk ikke så galt, den der. Men en som Bulbasaur og sådan, vi kom forbi, de ser så lidt. Ja, de ser lidt dumme ud, og den her også, den ansigt. Men man kan godt se, hvad det er, hvis man ved det. Så, det er faktisk meget fedt. Jeg vil klart spille træeren, men det kommer an på, om altså, jeg kommer til at spille uanset hvad, men om jeg recorder det eller ej, det kommer lidt an på, om det er noget, jeg gider at se eller ej. Så det må vi vente og se, hvordan den kommer. Det er lidt par måneder siden, etteren blev lavet, så der går nok nogle måneder endnu. Men det er da en mulighed. Og så er det lidt ærgerligt, at jeg ikke lige har fundet alle Pokémon'erne. Men sådan er det. Jeg ved ikke, igen, det kan godt være, jeg har fået dem, og der var registreret det. Hvis du kunne lide video, smid mig gerne en like, abonner på kanalen, det ser jeg kæmpe så pris på. Ellers så må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Jeg snakker lidt hurtigt, men ja, jeg skal jo gøre færdig. Så, hej.